Herning Blue Fox vil vi være de bedste, så derfor kigger vi hele tiden på nye måder til at optimere os som klub. Og med nye ord, der føler vi, at vi skaber mulighed for at jagte de sidste procenter på en bedre performance, men vi skaber samtidig en simpel hverdag for spillerne. New Water er en energidrik, som øger performance med 3-5%, baseret på kvanteteknologi, og det betyder, at den er fuldstændig uden tilsætningsstoffer. Skader er bare en del af hockey, og i år der har vi egentlig ikke oplevet de store overbelastningsskader, synes vi. Vores spillere kan opretholde lidt høj arbejdsintensitet, også i back-to-back kampe, altså hvor der har 2 kampe i streg. For nylig, hvor vi havde 3 kampe på 3 dage i streg, der kunne vores spillere opretholde deres intensitet i alle 3 kampe. Vi oplever, at hovedet er på toppen hele tiden. Der ligger vi på et højt niveau fokusmæssigt til hver eneste kamp. Og det, vi bruger, skal være utrolig nemt og simpelt. Og det er det her virkelig. Man så ovenkøber bare et produkt, der indeholder vand uden alle mulige tilsætningsstoffer. Og når det så er noget så nemt som at hælde noget andet vand i en drikkedunk, så what's not to like?